Velkommen til doktoren og ingeniørens chili-smagning. Sidste uge, der prøvede vi, det var ikke sidste uge, der prøvede vi en Medina. Og det her, det er en habanero. Og hvis vi lige skal have lidt teori, så er Medina det, man kalder en klasse 4, som ligger på mellem 2500 og 5000 Scoville. En habanero, den ligger mellem 100.000 og 350.000 Scoville. Og det er det, vi giver i kast med i dag. I studiet i dag, der har vi Thomas. Velkommen til. Ja. Og vi har Simon. Tak. Og det er jer, der er gæster, så I får lov til at vælge, hvad for en I godt kunne tænke jer at smage. Jeg tænker, gæder skal ikke have den mindste, for hvad bliver det mælk? Så du tager den her, eller hvad? Meget tynd. Nej, jeg skal nok tage den. Den tager jeg. Du tager den her, Thomas. Okay. Det her, det er sgu da ikke mælk. Jo, det er ret meget tyndt. Det er en styrke Det er ret 9,5. Kan du sige det igennem? Det ligger et sted mellem 100 og 350.000. Simon, hvad for en skal du have? Du må godt vælge for mig. Du fik den her. Den får du. Ikke? Tak. Værsgo ud. Gade, så må du også godt vælge. Hvad for en skal du have? Ja, det gør den. Det er jo ulækkert. Ja, det er også galt. Jeg tager den der. Den ser for mig. Du begynder så småt at blive en lille smule spændt. Spændende, det er simpelthen det dumheder. Nej. Det bliver det stille. Hvad laver du? Sådan. Jamen, så er der vel ikke meget mere at sige, end vi ses på den anden side. Ja, hvis den findes. Ja, vi skal se herfra. Går meget godt indtil videre. Ja. Du går på det. Nu tager jeg bare noget mælk, gad jeg op. Som vi nok kan huske, så Gade, han var lidt presset sidst. Han har været som mælk i dag. Vi har så prøvet en lille prank på ham, så det eneste han har, det er egentlig vand. Luk røv. Til gengæld så har han en spand til at hjælpe sig, Kæft. hvis det bliver et problem. Han Jo, den er da varm. Jamen det duer da, helt sikkert. Den er ikke helt over. Nu kører toget. Så skal man bare lidt nu. Ja, lidt. Jeg prøvede at få strøm i fødderne i dag, var det værste, jeg skulle opleve. Ja. Jeg er sved i håndfladet, der kommer ned. Det er da ikke blevet bedre i hvert fald. Nej. Hvordan har du Gade? Sidder det i ørerne, siger Ja, bare der kan høre. Du har det også varmt. Jeg sveder nu mig. Det skal vi ikke komme udenom. Det gør ikke lige så ondt som den sidste. Men den er noget varmere. Det går helt under. Og træk vejret. Ja. Du klarer flot, Gade. Du er ikke gået endnu. Ej, jeg har også fået forbud mod i dag. Og luder, det er lyder med vand. Au. Nå, men du hænder sover helt. Du sveder helt op på isen, Thomas. Jeg er sindssygt. Hvad chilikraften siger, at der kommer fart over feltet. Jeg synes, vi skal stemme dig. Er det mig? Det var en blod, der forsøger at flygte fra hovedet. Jamen, jeg kan godt mærke, at der er gang i cirkulationen, det er helt sikkert. Ja. Jeg glæder mig allerede til, den skal ud igen. Ja, det bliver godt. Jeg skal udgøre gås. Ja, hvad?
Hold nu kæft. Set på den nye lyse sidegade, så næste gang vi skal prøve at opgradere, så er vi nødt til at importere. Det kommer ikke til at ske. Det er helt rystet. Ej, jeg har fundet en Jens fra en gruppe, han kan skabe surstrøm inden for 2 til 3 uger. Pis. Det er klamt. Ja, det bliver rigtig langt. Men du ved godt, hvis du kommer med den, så skal du have med. Ja, okay. Nå, hvis I lover at spise det, så skal jeg nok tage med. Hvad, begynder det at komme retur nu? Det er bare varmt. Nå, det. Og det... Kun til mine tænder. Jeg skal bare hænge min kinder på. Ja, det var sgu bare det. Hvad i helvede? Har der det lort? Åh, i helvede. Og Gade, du har sådan gået og brokket over ondt i halsen. Det her, det må da give dig noget varme til at tage det med. Jeg irriterer på maskotten. Håber, jeg går over det år. Underholdning går ind. Jeg tror, jeg ser lidt sørgelig ud. Jeg havde lidt. Men Nej, du går ikke, Gade. Luk. Du nåede at blive. Den gang. nu skrev doktoren, og jeg tror måske toppen er ved at tage af. Ja. Så det kan godt være, at vi skal holde det kort og godt, og så sige tak for den gang, Thomas. Godt, du var med. Ja, det var en fornøjelse. Ja, og doktoren, han skred igen, men farvel herfra.